Kan du lige tage og slukke for den, Maren? Okay. Kan du tænde igen? Okay. Øj, den vil ikke. Kan du lige give den et skub? Så, nu kommer den. Nu kommer. Oj. Ej, den er sød, hvor Maren har købt det til stærkt. Og så kan vi lige slukke ved at fjerne skruen der. Ja, så er det. Kan du gøre det igen? Jeg gør det igen. Kan du få den til at ligge der? Ja. Jeg skal lige røre dem væk to. Og så skal den måske lige have et lille puff for at komme i gang. Færdig. Så. Så kører den igen. Ej, Maren, den kører jo. Den flytter sig jo. Hvor skal du hen, du? Øj, nu stikker den der helt af. Sådan er det, hvordan jeg gør. Men så sluk for den, inden den bliver helt, hvor den brænder varm. Hvor det ender med, at der er noget, der smelter varm. Okay, så slukker jeg. Wow! Skål er blevet varm! Er skruen varm? Ja. Har der været så meget strøm, inden den er varm? Ja, lidt varm er den da. Lad os sætte den på igen. Det kører vi. Kører. Batterierne er blevet varme. Ja, batterierne er også varme. Ja, det er det da godt nok. Lidt varme. Ikke sådan meget. Bare prøv igen. Det virker bedre, når de er varme. Så er der mere knald på. Så der på en stund. Sådan der. Bare lige et enkelt lille vip der. Så. Ja, du kan det igen. Ja, ja. Hvis ikke et batteri virker, så må man jo bruge to. Ja. Og så kan man den altså til at køre. Ja, den kører bare skide godt. Den her video. Mor har